du fik et barn rigtig tidligt, du var 22 år. Kan du prøve at fortælle lidt omkring det, dit liv var i fuld gang, du havde masser af arbejde, og du var lige blevet færdig på studiet? Nej, det var jeg ikke engang. Du var ikke engang blevet færdig. Læste, ja. Men kan du prøve at fortælle lidt omkring, hvad har det været for en del af dit liv? Jamen, en kæmpe stor del. Altså, jeg har altid vidst, at jeg gerne ville have børn, og noget af det skyldes måske, at min mor døde, da jeg var 21, og jeg tror sådan lidt, så tager man så næste skridt, det er som om, at man havde stiftet sin egen familie. Og jeg havde egentlig tænkt, at min mand på det tidspunkt, han var også vældig glad for børn, og vi tænkte egentlig, det der med at få et barn, mens man læste. Det var da meget smart, altså, inden man skulle. Så vi fik Jonas, da jeg var 22, knap 23, og fuld gang på universitetet, og studenterjob og alt muligt andet. Og det var en hård opgang, lad mig sige det sådan. De der billeder, jeg havde af, at man havde en lille barn på armen, og så kørte det nok. Så finder man lige pludselig, at det her, det er jo døgndrift, og det holder aldrig op. Der tror jeg nok lige, mit energioverskud kom på prøve, især når man heller ikke sover. Det er jo rent tortur nu. Går rundt der som en zombie. Men har du gjort det samme i dag? Altså hvis du var 22? Nej, jeg siger faktisk, dem der spørger mig, inklusive, altså det er jo ikke så tit, der er nogen, der gider, jeg vil nok lige vente nogle år. Ikke, man måske ikke blive 32, men jeg tror ikke, jeg vil gøre det lige så tidligt. Altså fordi, det er jo ikke fordi, alt liv slutter, men man, altså, man er ret bundet. Det er jo ligesom ikke noget, altså det er jo ikke som at passe nogen i 3 uger, eller sige, nu laver vi lige det her, det er jo ligesom, det bliver jo videre, ikke? Jeg synes jo så, der er sindssygt positive ting. Jeg synes jo, det er skønt i dag at have en søn, der er 6, bliver 27 lige om lidt, og en datter, der er 23 osv. Altså, jeg synes, det er sindssygt skønt at have, at jeg så tidligt fik de der børn. Men jeg synes, det er sådan, nu har jeg jo fået 2 sæt, og jeg synes, det overskud, jeg havde, da jeg fik de 2 sidste, var, altså, det betyder noget at have en bedre økonomi, det betyder noget og have lidt mere ro på sit eget liv og vide, altså så når man har gang i så mange ting, som jeg havde dengang, så er det meget at skulle rumme små børn også. Men er det ikke også fordi, nummer 3 og nummer 4 er jo nemmere måske, fordi man jo, altså det var en kombination af, at jeg var videre, det var sådan et andet valg at træffe, men jeg vil sige, selvom man kan grine det der med økonomi, at man tænker, det er da, man, der er jo ingen, man behøver jo ikke have hus og bil for det, men altså, det er alligevel noget andet at kun have en cykel og skulle rundt der fra Østerbro og ind til byen og aflevere, og barnet er sygt, og man skal ligesom også have skrevet speciale og passe sit job, og man har ikke ret mange penge, man kan ikke købe sig for rengøringen. Og, altså, det gør alligevel noget at have nogle rammer, som er lidt bedre, og det synes jeg, det kan man ikke helt underkende. Men man klarer jo også det. Du får 2 børn med den første mand. Ja. Så møder du din nuværende mand, der har 2 børn. Ja. Og så får I 2 børn sammen. Ja. 2 plus 2 plus 2. Ja. Ja, det er 6. Det er jo mange børn. Det er det. Og svigerbørn. Og 6 børnebørn har vi også nu med Anders' 2 ældste. Så vi har en kæmpe familie. Og hvad betyder familie for dig? Jamen, det betyder alt. Altså, det vil jeg sige. Altså, jeg har altså ligesom... Jeg er også glad for mine venner, det vil jeg skynde mig at sige. Men det er klart, at det, der har fyldt i mit liv, det er mit arbejde, og det er min familie. Og det er ligesom... Det er den store prioritering for mig. Og når man så siger, hvad er det, man prioriterer først? Jeg griner. I virkeligheden prioriterer man jo arbejde først. For hvis det overhovedet kan lade sig gøre for passet, alle de der for det, så passer man sit arbejde. Men der er jo så ikke tvivl om, at hvis det brænder med et eller andet af de her børn, så må arbejde jo vige. Og jeg synes godt, jeg har kunne få de der 2 ting til at forenes. Jeg er jo en af dem, der bliver så hissig, når alle de der siger, at man må træffe valg, og man kan ikke alt. Og så siger jeg, det synes jeg faktisk godt, man kan. Man må selvfølgelig træffe masser af valg. Hold da op, jeg har sagt nej til mange ting, fordi jeg ville familie og børn. Et internationalt job for eksempel. Jeg har jo ikke haft mange rejser, det har jeg konsekvent sagt nej til. Der er godt nok mange middage og sjove selskaber, vi kunne være kommet til, vi ikke er gået til. Men det synes jeg ikke er noget stort tab. Ja, det ved jeg jo selvfølgelig ikke, men det er jo sådan konsekvensen. Så når unge, specielt kvinder, siger, jamen jeg er nødt til at vælge, om jeg vil have en karriere, eller om jeg vil have børn tidligt. Hvad tænker du om sådan en udmelding? Er du enig i, at man skal vælge, eller kan man begge dele? Jeg mener godt, man kan begge dele, men jeg siger ikke, det ikke er uden omkostninger. Altså, så noget af det, man bliver nødt til, det er, man bliver nødt til at have en aftale med ham derhjemme om, hvordan man får fordelt tingene. Man er også nødt til at være villig til at betale sig for nogle ting. Altså, man bliver også nødt til at gå på kompromis. Altså, det er klart, hvis man har sindssygt høje standarder for, hvor længe de må være i institution, og hvordan det hele i øvrigt skal køre, og hvad man skal nå at dyrke emotion og lave alt muligt, som man plejer. Det kan man ikke. Altså, det er jo, altså, jeg synes, mit liv det har stort set bestået i at sige ja på en masse fronter og hoppe ud en masse ting, men godt nok også at sige nej til rigtig, rigtig, rigtig mange ting. Der kunne have været fantastisk, men man har den tid, man har.
Så jeg synes, man må gøre op, hvad prioriteterne er, men jeg synes, det er synd for de mange dygtige kvinder, der er, som har fået en god uddannelse, som tit kommer ud med bedre uddannelse end mændene, som også starter rigtig godt, og som så lidt med to børn og meget lang barsel i Danmark pludselig er koblet helt af og ligesom synes, puh her. Og det er da svært valg, altså det kan jeg sagtens forstå med de der børn, der er syge, og altså jeg kan det jo bedre end nogen. Men hvad gør du så? Jamen altså, jeg har jo hullet mig igennem med hjælp af forskellige metoder, men hele tiden med en balance, hvor jeg synes, det kan jeg fint stå ved. Men jeg har det også sådan, at det er sådan noget her, hvor jeg, når jeg ikke rejser rundt og prædiker, det gør jeg så lige her, men normalt ikke, så er det fordi, det er jo meget personligt valg, og man kan ikke, hvis nogen ikke kan leve med det, og synes, at det her er ikke det liv, de gerne vil have, og den fordeling, de synes ikke, det er rimeligt i forhold til deres børn, jamen, så må de jo træffe et andet valg. Altså, jeg synes, det er meget, meget personligt. Men er det ikke, fordi mange gerne vil det hele? De vil gerne have den helt rigtige uddannelse, de vil gerne have det helt rette job, og så vil de også gerne have to børn, som skal have økologisk mel, og de skal sove der og der, og de skal kun gå i den og den børnehave. Jo, og så skal de gå til svømning og babyrytmik og alt muligt andet, og det sidste kan man slet ikke, og man skal også selv være i superform og alt muligt. Og det er jo, det er jo valg hele vejen igennem, men der har jeg nok, det er sådan også ligesom med ledelse. Jeg sætter jo ikke sindssygt mange regler op. Altså, der må man jo sådan lidt mærke sig af sted. Jeg har også altid haft det sådan, nu er det gået godt med mine, jeg har været heldig at få fire sunde, fornuftige styk. Havde en af dem nu givet anledning til store problemer, så havde det også været, jeg på et tidspunkt havde sagt, det her det holder ikke, jeg må gøre noget andet, jeg må tage 3 år ud. Jeg var også på 30 timer, vil jeg lige sige, i Finansministeriet i et helt år, hvor jeg havde besluttet, nu er det det, jeg ville, da jeg havde fået nummer 2. Og det var et klart valg for mig, hvor jeg synes, man arbejder jo rigtig, rigtig meget derinde og se, da jeg kunne se, at det, jeg synes ikke rigtigt, det hang sammen med 2 helt små. Og så gik jeg på 30 timer. Og hvordan blev det taget? At de var noget, de aldrig hørte om det før, tror jeg, det var sådan lidt, hvad? Og så, men der lavede jeg sådan en god aftale, så jeg prøver, jeg vil gerne gå 3 hver dag, og til gengæld, hvis der er en gammel mand nede på mit område, så kører jeg hjem og henter børn og spiser med dem, så vil jeg gerne komme ind om aftenen. Altså, så jeg viste også en fleksibilitet og sagde, det er jo ikke sådan, jeg meldte mig helt ud. Men så blev jeg spurgt, om jeg ville være ministersekretær, det foregik jo ikke på 30 timer, og så forlod jeg mit eget. Men jeg har det også sådan, at det er jo ikke sådan, man skal gøre det samme livet igennem. Så kan der da godt være perioder, hvor man siger, altså jeg er selv meget glad for de medarbejdere, som har den der fleksibilitet, og hvor jeg virkelig synes, det er sådan noget andet, det er jo sindssygt meget nemmere i dag. Altså, da jeg stod der i 80'erne og starten 90'erne, der var ingen mail, der var ingen mobiltelefoner, man fatter det jo ikke vel. Og det vil sige, når du forlod dit kontor, så var der ingen, der kunne ringe, medmindre de ringede hjem på din privattelefon, hvis du var der. Du blev til at vente til dokumenterne ligesom var færdige, og nogen havde kopieret dem og overragt dem, og du faxede rundt og alt muligt andet. Og i dag er der jo faktisk den mulighed, så hvis man har mindre børn, at man kan sige, at jeg er gået 4:30, og jeg vil hjem og se dem og spise med dem. Og til gengæld så sætter jeg mig lige ved computeren et par timer og kan være med. Og det er jo ikke, fordi jeg synes, folk skal sidde hver aften, og man skal også passe på at have fri en gang imellem. Men hvor jeg før synes, det var meget, enten sad man på sin arbejdsplads til 7-8-9 om aftenen, og ellers så var man ude, så giver den her nye teknologi sindssygt gode muligheder. Men det giver også nogle kæmpe udfordringer, ikke, i forhold til stress. Klart, og klart. Altså det er jo det, man skal anerkende, at der er nogen, altså det generer ikke mig, og jeg er altid en lille smule på, men jeg går ikke og bliver stresset. Så er der nogen, der faktisk har det svært med det, og der tror jeg, de har brug for fastere regler, som de næsten skal sætte op for sig selv med at sige, nu slukker jeg, nu har jeg en dag, hvor jeg ikke. Fordi det er klart, jeg synes heller ikke, de stakkels børn skal have forældre, der konstant sidder med iPad'en og telefonen, og altså det er jo ikke, det er ikke hyggeligt for nogen. Mange af de ledere, vi taler med her i korridoren, har jo, hvad skal man sige, altså de med ro, hvad skal man sige, med god ro i sindet, siger de jo, jamen det, der holder vores familie i gang, det er baglandet. Mm. Det er enten min hustru derhjemme, eller min mand derhjemme, som ligesom har sagt, jeg vil gerne lade dig have karrieren, og så kan jeg ligesom på bagsmækken derhjemme sørge for, at de ting fungerer. Mm. Men du er i et forhold med Anders Eldrup, som jo også er en af de helt store profiler i dansk erhvervsliv. Mm. Hvordan delen lykkes det? Jamen, det spørger vi nogle gange også hinanden om. Vi synes egentlig, det er gået ret godt, men det er i hvert fald fast, vi har oplevet gennem mange år, at når vi sidder til middagsselskaberne, og folk har fået et glas vin, det er lige så tit, de spørger Anders, vil jeg sige, som mig siger, vi har altid kigget på jer, hvordan film gør, vi synes, det er svært nok, og så og jeg tror, altså vores model har været, altså jeg tror, en af triggerne, vil jeg nu sige, når man ser folk i sådan, hvad kan man sige, karrierestilling, har været, at vi begge to har haft job, hvor vi ikke har rejst så meget. Altså det der med rejser, det suger rigtig, rigtig meget, for så er du altså også væk om morgenen og om natten og om aftenen, og når du kommer hjem, har du ikke været i virksomheden, du har ikke været hjemme. Så vi har begge to skåret ret meget ned på rejser, hvad vi kunne. Altså der er ingen af os, der har siddet i et job, hvor vi havde filialer i mange lande, eller det synes jeg har været en hjælp.
Og den anden har så været, at vi som sagt begge to har ville det her familie rigtig, rigtig meget. Og derfor bare sagt, jamen, du ved, så kommer vi hjem og har fået begge to invitationer til sindssygt mange gode ting, og det kan være fodbold i parken, som jeg elsker, og det kan være en koncert, og det kan være premiere på film, som jeg var over, og det kan være et eller andet interessant middagsselskab med nogen. Og med mindre det er noget, vi absolut skulle i forhold til vores job, eller noget, hvor vi engang siger, ej, det her, det må... Så er vi bare pænt takket nej. Altså, så vi ligesom fik noget luft ind i, ind i programmet. Og så var altså helt lavpraktisk, gjorde vi det i mange år. Vi havde så ikke au pair, fordi det ønskede vi ikke. Det fik vi først langt senere, da børnene faktisk var så store, de kunne klare sig selv, men for der så trods alt lige var en eller anden hjemme. Men ellers har vi haft nogen, der 3 dage om ugen hentede dem. Så jeg vidste, de kom tidligt hjem og ikke havde det der pres. Altså så 2 dage hentede jeg, og ellers så blev de hentet af nogen, som... Og det sidste år var det deres kusine, som læste på CBS, og det virkede smadret godt, for så har man ikke det der klokken, og det trækker ud, og kan ligesom lige få afsluttet stille og roligt. Men hvorfor gør alle ikke bare det så? Jamen det må jeg så sige, det forstår jeg heller ikke. Altså det, helt ærligt, jeg kan godt forstå, jeg synes au pair kan man have langt, man skal passe på ikke at gøre ting sort-hvide, men jeg kan godt forstå dem, der siger, at jeg vil ikke have en, som ikke kan tale dansk, og som børn, altså ligesom... Men vi fandt nogle pædagogstuderende, som elskede børn og har siddet og klippet klister med dem og hentet dem og taget på legeplads. Og for mig betød det noget, at de ikke blev hentet som de sidste, men faktisk kom hjem og ikke var fuldstændig møre, når vi kom, og nogen, der havde hygget godt med dem. Og så havde jeg altid haft det sådan, at jeg havde 2 dage om ugen, hvor jeg hentede, fordi jeg ville selv komme i institutionen. Og det var egentlig meget god tvang at lægge på sig selv. Så min kalender, der stod 4:00, så var der lukket de dage. Og det er jo så fordelen ved at være chef, at jeg kunne sige, jamen der er jeg gået, og sådan er det. Og vil du acceptere det, hvis nogen af dine olie-chefer... Fuldstændig. Jeg kunne da aldrig drømme om andet. Men det er klart, det hjælper ikke, at vi er chef, og så hver dag ved at smutte 3 eller 4, og så har man barn syg, og så er man væk. Så det kræver på en eller anden måde, nogen har forældre og svigerforældre, og kæmpe hjælp for dem, og nogen har en au pair, og det løser fint for dem, og nogen har gjort, som vi havde med nogen, der hentede. Og det må man jo selv med, men en eller anden form for hjælp bliver man jo nødt til at have. Altså, det er klart, det kan ikke gå uden. Altså det er og så er der selvfølgelig nogen, der vil sige, jamen hvis ikke man selv er der til at opdrage og lege og hygge med ens børn, hvad er det så, der sker? Men det er jo også enig i det her, og det er også derfor, så det bliver virkelig meget detaljeret, men jeg synes, hvis man hver dag kom hjem, og de var lagt i seng, og de var blevet afleveret af nogle andre, taget op af nogle andre morgen, ja, så begynder det jo nærmest at være meningen. Men hos os har det så været, jamen, vi var der selv om morgenen, vi afleverede dem selv. En af os, jeg kan ikke huske stort set, at det er vel 1-2 gange om måneden, hvor vi ikke har været hjemme og spise. En af os, det kan godt være, at vi ikke var der begge to, men en af os var i hvert fald altid hjemme og brugte weekenderne på dem og ferie og så videre. Så jeg synes, vi har været der en masse. Og jeg tror også, at det igen, det er jo, hvad for standarder man får sat op. Altså, og der tror jeg, det har hjulpet mig. Jeg havde en mor, der var hjemmegående, og forældre, som egentlig var glade for vores børn, men de havde jo også deres liv. De elskede at spille bridge og tage ud og rejse med deres venner, og de lavede alt muligt. Og det var ligesom ikke, der var jo ingen, der så skævt til det, for der var det ikke noget med, at hun drev en karriere, men der var ligesom ingen, der forventede, at de bare sad og ventede på, hvordan. Altså. Så jeg synes, det er meget, altså, at man har tæt kontakt, og man er der for sine børn, og nogle gange, så kan man, må man sådan lige skrue lidt op og skrue lidt ned. Det må vel også være meget, meget rare for barnet, at faren og moren ikke stormer ind i børnehaven, løber ud med dem, ja, helt stresset, skynder sig, nu skal vi bare hygge, ja, nu skal vi spille, nu skal vi spise og med. Jo, tit, så er de trætte, altså nogle gange, så skal de bare sidde og se fjernsyn i kvarter, ikke? Og nogle gange skal man et eller andet. Altså jeg synes, vi har været gode til, og faktisk har Anders været sindssygt god til, fordi han gennem alle årene har haft job, hvor det væltede ind med telefonbeskeder. Men når han ligesom kom ind døren, så var han der. Du var sådan af med slips og jakkesæt, så var han der. Og når der så var ro og alle sov, så kunne han så sætte sig og arbejde nogle timer. Og sådan. Men var egentlig, altså så det er jo også noget med at være nærværende, når man er der. Det er ikke for at tale kvalitetstid, fordi man bliver nødt til at være der. Det er ikke sådan, man kan sige, nu har jeg min halve time, og nu er vi rigtig på. Men er ved at til stede. Men jeg synes, det er meget, hvad standarder man sætter op. Og det er klart, hvis man synes, de skal hentes 3:00 hver dag, man selv skal være til alt hele tiden, jamen så må man jo vælge et andet liv. Altså det er da klart. Jeg læste også en artikel omkring hele DONG-sagen. Anders Eldrup bliver fyret i DONG. Og så er der en meget, meget spændende artikel, synes jeg, i Berlingske, tror jeg det er, hvor du egentlig fortæller, at du nærmest gik ind som hjemmechefen, satte nogle rammer og nogle regler op, for egentlig at sige, hvordan kan vi håndtere den her situation, som jo er en familiekrise et eller andet sted. Altså, ja, det var det. Journalisterne står ude for, jeg større banker på, ringer på konstant. Hvad var det for en periode?
Jo, men det er sådan en periode, hvor det er jo meget godt at blive testet af en gang imellem. Også hvor man finder ud af, at de mange børn, vi havde fået, hvad de egentlig, hvad kan de, hvad de når det gælder. Ja, hvad de værd. Og de var meget værd, det vil jeg sige. Det var virkelig familien A.S., der gik i gang. Så jeg synes, altså, det er jo der, hvor man mærker hele forskel på, om man har et godt bagland, eller man ikke har. Det er også det, man finder ud af. Man heldigvis har nogle gode venner, og de var der stadigvæk, og ikke var nogen, der forsvandt, når det så lidt sværere ud. Men ja, der er det klart, altså der rykker vi sammen. Nu var det sådan i fællesskab, men jeg tror nok, nu var det jo, det hjælper det at være den, der står lidt på siden og ud og lave andre ting, og kommer og sige, nu må vi må gøre det på den og den måde. Det var også i høj grad Anders selv, der besluttede selvfølgelig, hvad han ville, og hvordan han synes det skulle køre. Men det var klart, vi var begge to optaget af, om vi kunne skærme især de yngste så meget som muligt, men det er jo svært, altså man kan jo ikke holde dem fra, når de ser news og ser aviserne ligge der og er på nettet, og det fylder overalt, ikke? Så det var en hård omgang. Og hvad tænker du sådan generelt om mediernes håndtering af den ene sag som konkret eksempel, men generelt også i forhold til lignende sager? Nu sidder du jo både som mediechef og kan jo egentlig beslutte langt hen ad vejen. Jeg ved godt, du ikke er indholdschef på nyhederne. Nej, men jeg er jo ansvarlig for det, vi sender. For det. Ja, ja. Men altså, jeg synes... vi havde nok blivet sådan, der var ikke noget med det her, at medierne var de onde, men det er klart, når ting ligesom kører op i det gear, som det gør en gang imellem med sådan nogle sager, og det blev han blev den mest omtalte erhvervsmand i 2012, så det siger, det var jo ikke så lidt. Der er det klart, at det, der er problemet for danske medier, det galt desværre også TV2, er, at hvis den ene, han kunne af god grund, synes han, ikke udtale sig, for han havde jo ingen papir, han havde ingenting, han vidste dårligt, hvad der var op, og han var ikke blevet spurgt om noget, og valgte derfor at sige, jeg kan ikke sige noget, for jeg har ikke noget at sige, udover det, jeg har sagt, for altså, man må jo gå ud og debattere op ad en mur. Og så er det klart, da der blev fyldt rimelig meget på medierne, så kan man jo gætte, hvor det kom fra. Der har vi det problem jo, at der er meget tempo på, både med net og tv og news, der kører 24 timer. Det vil sige, så må man jo bruge det, man bliver fodret med. Og der er da klart, der kunne man da godt ønske, at der var flere. Der var nu nogen, det vil jeg lige sige. Der var faktisk nogle medier, men langt de fleste cyklede jo større sted med seneste, hvad de kunne få fat i. Og der er det klart, man ville ønske, nogen stoppede op og sagde, hvad er egentlig op og ned her? Ikke? Men det var der også nogen, der gjorde. Der kan man jo så også, det giver sådan et ret godt billede af, egentlig, hvordan de forskellige medier arbejder. Jeg synes, jeg var ikke overrasket. Jo, jeg var overrasket over, at det fik det omfang, det gjorde. Men så har vi så også vendt om og sige, nå, men tænk, hvis man var røget ud, og så der, det havde fyldt fire linjer i en note, ikke? Så det må også have, så siger, så har man haft en eller anden betydning, siden det kan i så mange mennesker så meget op, ikke? Så jeg synes også, der var mange, der faktisk gjorde sig bestræbelser på at prøve at forstå, hvad der var op og ned, og prøve at finde ind bag de største overskrifter. Men kunne du, altså, som hvad skal man sige, hustruen til den mand, som er i fokus, lige præcis den sag der, kunne du, altså, var du frustreret? Følte du dig magtesløs? Jeg var kæmpe frustreret. Mega. Altså, desperat frustreret. Af mange grunde. Både fordi jeg i og med, jeg var TV2-chef, skulle passe rigtig, rigtig meget på. Og journalisterne ringede også til mig, og jeg måtte jo ligesom sige, det er jo Anders, I må tale med. Jeg er ikke pressechef, vel? Jeg havde jo rigtig meget lyst til selv at sige, når jeg kunne sidde og se, hvad der kørte på TV2, hvor jeg vidste, en del af det var noget værre vrøvl. Jeg synes, nogle af dem, man trak ind, var absolut ikke uhildede. Men jeg valgte... Mener, de var farvede? Ja, ja, helt klart. Altså, eller formanden. Men jeg valgte fuldstændig benhårdt at sige, jeg kan ikke mene noget som helst om den sag, og jeg uddelegerede den 100% til Michael Dyrby, sagde, jeg vil ikke... Han, ringer han til dig og siger, nu kører vi sagen. Den kørte jo også. Det var jo ud fra det sekund, det blev meldt ud. Men jeg sagde bare til dem, prøv at det her, det lader til at blive større og mere komplekst end som så. Vi lavede ud på TV2's intranet, at nu kørte den, og det var jo ingen hemmelighed, hvad relationen var. Og det var Dyrby, der kørte den, og sammen med både nyhederne og Mikkel her, så jeg blandede mig ikke i den. Så kunne du være, var han mere påpasselig, Mikkel Dyrby? Jeg tror sådan set, i hvert fald når man ser dækningen, så tror jeg, det vipper til den anden side, fordi man er mere påpasselig med, det skal ikke hedde sig, at der er taget hensyn til mig eller familien. Så jeg tror, man er mere påpasselig med at sørge for at give den fuld skrue. Så den fik lidt mere brænde på bålet. Ja, det synes jeg. Det synes jeg. Men jeg var også optaget af, at det her måtte ikke skade TV2. Jeg ønskede ikke på noget tidspunkt, at det her blev sådan en diskussion om, at jeg brugte det ligesom, som om det var mit eget medie.
Så det var sådan mit første, at jeg blev nødt til, at TV2 ikke blev involveret i det her, eller på nogen måde led skade. Derfor måtte jeg bare sige til dem, I kører bare, som vi har gjort med en hver anden sag. Men det er da klart, det er da mærkeligt at gå op og træde, men jeg går lige forbi finansredaktionen på News, jeg kender dem udmærket, ikke? De kender mig, de ved altså... Det er det. Altså, så på den måde i forhold til at have haft et andet job, hvor man ligesom kunne tage på arbejde og passe det, og så gå hjem i mediestormen og tage mig det, så havde jeg den begge steder. Og lad mig sige, den periode, jeg slukkede for min skærm. Jeg plejer at have news kørende på min væg, men det gjorde jeg ikke, fordi det synes jeg alligevel var... Og har der været nogle læger på TV2, nyhederne, efter sådan en sag? Fordi ja, det ligesom tror jeg faktisk, fordi der er andre, der synes, der heller ikke synes, det hele var lige fantastisk. Og jeg ved, at andre har diskuteret det, men jeg har sagt, at jeg synes ikke selv, jeg vil gå ind i... Så du har ikke deltaget i en form for efterkritik? Nej, kun sådan bemærkninger, når man har stået, eller nogen har sagt sådan og sådan. Og så, men nej, ikke, hvad kan man sige, officielt. Det har jeg ikke på nogen måde. Men det ved jeg, andre har.